Vi ved, at alle har travlt derude, og derfor opstår spørgsmålet også altid, er det svært at komme i gang med Property AI? Og det er overhovedet ikke svært. Vi har nemlig gjort hele onboarding-oplevelsen enormt nem. Fra bare et enkelt CVR-nummer eller fra BFE-nummer kan vi migrere hele porteføljer direkte og oprette dem i Property AI. Det vil sige, at på minutter er du faktisk allerede i gang. Det betyder, at du skal ikke bruge tid på at trække data ud, sidde og vaske det. Vi får hele din portefølje oprettet i løbet af kun få minutter. Derudover så har vi bygget et onboarding flow, som hjælper brugere i deres eget tempo til rent faktisk at lære Property AI, mens de står ude på ejendommene. Og det er en rigtig god og behagelig måde for brugere, som måske ikke er så vant til teknologi, at få en god oplevelse med et nyt system. Lyder det også noget for jer, så kontakt os endelig, og så viser vi, hvordan I kommer i gang.